Ja, og her bor Ann og Lars, så det er ham, der plejer hen og ind i lufthavnen, når vi flyver herned til Izmir. De har deres lejlighed her, og de bor rigtig dejligt her og kan kigge ud på bjergene i baggrunden. Og de bjerge, man kigger herude på, dem har jeg mig og Henrik gået op på, når det er langt op. Og så lad lige gå og filme lidt her i området, sådan, så vi kan se af bygninger. Nej, og der kommer en af dem, der passer haven hernede. Meget flot her. Og i den fløj herover til venstre, som jeg fokuserer på nu, der bor mig og Tommy. Og det er rigtig dejligt her, at ned til poolen. Og det var så slut på denne gang.